Hvorfor er vi her i dag? Men vi er i Rådhushallen i Gentofte Kommune i dag, fordi Gentofte Kommunes kommunalbestyrelse har vedtaget en overordnet mad- og måltidspolitik, og den skal danne grundlag for arbejdet med lokale politikker rundt omkring i institutioner, skoler og plejehjem og særlige tilbud også i vores kantiner, så man kan sige inspiration i forhold til alle, som får serveret mad, eller som bare spiser mad, de selv har haft mad til kommunen, eller køber det som ansat. Og de lokale politikker, dem vil vi gerne starte op det arbejde med den her dag, hvor der har været et oplæg for alle, og så er der forskellige workshops, hvor man kan lade sig inspirere. Er det her tørret hindbær? Det var en nærliggende tanke at ringe til jer, fordi at vi har oplevet jer i andre sammenhænge i forbindelse med en konference for børne- og ungepolitikken, hvor I lavede en fantastisk inspirerende workshop. Så derfor var det let at komme i tanke om at ringe til jer, fordi det vi har set, I har kunnet før, og som I også har vist i dag, det er, at I kan sætte fokus på sådan noget som sanselighed og måltidet på en helt anden måde, og noget, der kan inspirere, der man vil have fået idéer til at gå hjem og arbejde videre i sin skole eller på sit plejehjem. Så man kan sige, at I favner bredt, og I er meget kreative, og gør det også visuelt og utroligt lækkert.